Hvad så bliver down? Vi er stadig i Barcelona, og hvis I ikke har set sidste Barcelona-vlog, så skal I se den lige heroppe. Tjek den sidste Barcelona-vlog. Ja. Se det. Jeg skal ned og spise morgenmad med mor nu. Bertram har ikke fået at spise morgenmad. Jeg har spist morgenmad. Nå, Bertram har spist morgenmad. Mm. Oh. Fuck that. Var det hårdt at gå på trapper, Bertram? Tilfredsstillende. Ja. Nu er det moderne. Nu er det gammelt. Vi kommer ud på gaden, nu er der gang inden. Selfie! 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 Alle gang i med selfie. Jeg vil gerne have smoothie. Jordbær eller sådan noget. Jordbær. Der, den der tager. Super frisk. Vi fandt mor, og vi skal have noget smoothie nu. Var der smoothies, mor? Ja. Smoothie. Hej. Vi tager at drikke la la. La la. La la. Vi ind i kirken. Vi skal altid ind i en eller anden kirke. Vi var også ind i en kirke i går, men vi skal, fordi mor, hun er meget religiøs. Eller er du det, mor? Jamen, det er flotte kirker. Det er flotte kirker. Jeg kan ikke skåne jer fra det. Det er græshopper. Hvordan går man så ind, mor? Ja, jeg synes, det er en dum idé. Man skal sgu ind og opleve kirkerne. Ja. Yes! Vi skulle ikke ind i kirken, fordi der er gudstjeneste. Se, mor, hun er så ked af det. Ja, jeg er klar. Mor er klar. Nu skal vi. Jo, han piger. Så har vi da lige mødt nogle danskere der. Hvor er I fra, piger? Randers. Ej, hvor nice. Vi ses, piger. Vi er fri, og som vi sagde i går, så skal vi jo op og besøge Johnny Depp. Jo. Mig og Bær, vi har fundet ud af, at Johnny Depp han bor her i Barcelona og har et hus oppe på bjerget. Vi skal op og undersøge, om det egentlig er ham, eller om det er kun Johnny Depp. Ja. Kun Johnny Depp. Så vi går op og undersøger, om det er ham, fordi der er nogen, der har skrevet lidt på internettet, at han skulle bo i Barcelona. Men vi går op og tjekker det, så hvem ved, det kan være, at vi møder Johnny Depp i den her vlog. Johnny. Bær, han vil gerne have billedet. Johnny Depp! Johnny Depp! Yeah. Det er piger, der står på Google og leder efter Johnny. Det var nogle piger, som der også ledte efter Johnny Depps hus. De står også og leder efter Johnny Depp. Albert er inde og køber frokost. Ved I, hvor Johnny Depps hus er? Johnny Depp? No. Åh, oh, vi skal finde hans hus. Johnny Depps house. No. Jo. Thank you guys. Have a good day. Hvad siger du, Bær? Er det ikke her? Skulle det være her? Jeg tror det er her. Det er dig, der har set det. Er det Johnny? Er det Johnnys gade? Bær, prøv lige at lade være. No. Bær. Det er Johnnys far. Gracias. Øv, satans. Vi troede sgu, det var der. Det var der. Det var slet ikke Johnny Depps far eller noget, mand. Men nu må vi videre i jagten på Johnny. We was looking for Johnny Depp. He should live here. Mr. Calamari. He's an actor. Pablo Italiano. Der er så ingen, der kender Johnny Depp her. Vi lige mødte en mand her, der siger, at Johnny Depp han faktisk burde bo lidt længere her nedad. Og hvor siger du, han skal bo? Ja, yeah, it's very nice. Så han siger, at vi skal ned ad den her vej, og så kan det være, vi finder Johnny. Så tak for det. Så må jeg jobbe dig. Thank you very much. Hvor skulle du være her, hva'? Gør det? Sorry. Johnny Depp should live in here. Say no problem. Yeah, okay, han siger, at han bor der åbenbart ikke alligevel. La grande da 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 da. Han peger den vej. Den vej kan vi finde Johnny, that way. Vi går derhenad. Gratis! Jo. Det er Johnny Depps kok. Er du Johnny Depps kok? Far. Er du hans far? Okay. Bær! Nej, var det ham? Bær! Nej! Det var Johnny Depps far. Gratis, Mikas. Selfie lad Bradini. Endelig, mand. Noget af målet. Altså, han må være lige i nærheden, hvis det var hans far. Han vil også lidt hurtigt væk. Han vil ikke kendes ved. Det er Johnnys manager. Så du er Johnny Depps manager? Colombia. Colombia, der er det enda. Hvor bor han? Vi har let efter ham i 2 timer nu. We're looking for Johnny. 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 Johnny, you know him? Johnny. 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 Bare lidt med Johnny. Den vej. Okay. Yes. Den vej. Direkt. Okay, tak for det. Det tegner på, at han bor her i Barcelona. For alle folk ved, at han er den vej, så han den vej. Han er alle steder, Johnny. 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 Have you seen Johnny Depp?
Nope. No. You know, he lives here in Barcelona? You're not, okay. Der er bare ingen... Oh, daddy! Johnny? Is it you, Johnny? Pardon, no English. Okay. You, Johnny? No, Albert. Hedder du Albert? Albert. Albert? Ja, også Albert. Han hedder Albert. Du hedder Albert? Si. Albert. Albert? Jeg har mødt en, der hedder Albert. Det er Barcelona. Barcelona, Albert. Catalan. High five. Oh, yes. Bye-bye. Nu bliver vi omringet af politiet. Det er politiet, Bær. Det kan være, de jagter Johnny. Albert! Så er du tilbage, Albert! Du er jo kunde. Skal vi tage billedet? Mor, kan du tage det? Det er fordi, ham her, han hedder også Albert. Albert! Yes! Det er Albert. Thank you. Grazie. Billedet, Albert! Yes! Jeg har mødt Albert. Det er et godt billede, du. Godt at møde dig, Albert. Bare ja. Den vej bor Johnny Depp, siger han. Albert, vi ses. Han viste os på kortet, hvor Johnny var, mor? Ja, lige der. Yeah! Thank you. Vi er meget tæt på Johnny nu. Johnny! Johnny! We're looking for Johnny Depp. Okay. Do you know Johnny Depp? Yeah, I know it. He lives right there. He lives there. Is that Johnny Depp? Yeah. Johnny Depp is there. Nej, for helvede, man. Er du sikker? Yeah, sure. Nej, for helvede. Det er Johnny. Kom her. Han siger, det skulle være lige her. Nej, jeg visker ind. Hvad, tror du ikke, det er oppe af bjerget? Nej, han er ikke oppe af bjerget. Jeg tror ikke, det var her. Han sagde en sort dør oppe af bjerget. Hvad er det for? Jagten på Johnny. Undskyld, ved I, hvor Johnny Depp er? Ja, Johnny Depp er her. Johnny Depp herovre? Ja. Tak for det, mand. Vi tager en sporvogn op til bjerget, hvor Johnny bor. Simpelthen taget til Canada. Nu er vi kommet op på bjerget, og jeg ved sgu ikke, hvor Johnny er. Spørg de der. Undskyld, ved I, hvor Johnny Depp? Yes, up in the mountain, yes, sir. Johnny Depp up in mountain? Ja. Tak for det, mand. Vi ses, hej. Så må vi finde Johnny. De siger, han bor lige her. Vi kommer nu, Johnny. Johnny Depp here. Johnny Depp? Do you speak English? Yes. He should live right here. He lives here. Johnny Depp lives here, and I need to find him. Have you seen him? No, I will find Johnny. See ya. Hvor? Jeg har fået videre, at nogen af Johnny Depp bor lige her. De siger, han bor længere op ad bjerget. Så deroppe? Ja. Til en lift. Skal vi tage en lift? Vi tager en lift op til Johnny nu. Vi skal op til Johnny. Vi skal have 2 tickets til Johnny. Johnny Depp. Det er fandme dyrt at besøge Johnny, men sådan er det. Vi har sat os op i den, og vi er på vej til Johnny. Vi sidder her med nogle englændere. Hello. Johnny Depp. Og vi har fundet ud af, at de leder også efter Johnny. Ja. Yeah. Are you ready? Okay. Vi glæder os, Bær. Han er lige deroppe. Johnny. Johnny Depp's party. Yeah, Johnny Depp. Johnny holder fest her nede, mand. Kan du se Johnny? Ja. Kan du se ham? Det er Johnny, mand. Er det Johnny? Han er i hvert fald dernede. Vi skal ned og se Johnny, mand. Noget siger mig, at vi er kommet til Johnny Depps hus, hva' bær? Hey, man. Prøv at kigge. Hold da kæft. Han bor godt. Johnny, vi er der, bær. Johnny Depp. Vi har lige fundet ud af, at man skal betale for at komme ind i Johnnys hus. Øv. Vi må simpelthen erkende, at vi har ikke engang råd til at besøge Johnny. Hvor meget var det? Var det 10 euros eller sådan noget? 20, tror jeg. 20, vi har ikke engang... Altså, hvem fanden betaler for, at man kan komme ind i sit hus? Det skal I vide. Hvis I også i Barcelona vil se Johnnys hus, så koster det penge. Jeg står og holder Bær lige nu, fordi han skal have billeder med sin sko. Jeg prøver. Bær, han laver crime og går ind på Johnny Depps grund alligevel. Bær, han er ligeglad. Han skal bare møde Johnny. I ved, jeg tager den lidt mere safe og bare... Jeg vil gerne møde Johnny, men så langt går jeg sgu ikke. Johnny skal også et privatliv. Hvad laver han, den lille sniger? Der er hegn for alt muligt. Altså, hvad laver han, den lille krabat? Jeg vil sgu da også møde Johnny. Jeg tør bare ikke. Hvad laver du, Bær, mand? Fik du billede med Johnny? Nå, billeder. Det er Bærs dyre sko, du. Hey. Lige nu, der står vi med alle, der heller ikke kunne komme ind til Johnny Depps castle. De kunne heller ikke komme ind, så sådan er det. Når man ikke har råd til det, that's life. Bye. I skal nok møde Johnny Depp en anden dag. Vi har fundet ud af, at Johnny stak op på slottet. Han holder privat fest hernede. After party. Johnny after party. Ej, der er hegn, mand. Vi kan ikke komme ind.
Ej, Johnny holder fest derinde. Vi har fået en besked fra mor. Er I inde til festen? Kræver det ikke billet? Mor er sikkert derinde og fester, mand. Ej, hun har fået billet. Det er ikke engang der. Jeg tror sgu ikke, vi kommer ind, Abba. Det tror jeg heller ikke. Kan I heller ikke komme ind? Body! Ej, de er bare gang i den. Øv, jeg kan heller ikke komme ind, men de sidder bare og har gang i den. Johnny Depp? Johnny Depp, body! Ja, ja. Hold da kæft, hvor er det nederen, mand. Det er en lang selvbestegn. Er vi der? Uha, det siger jeg altid, og der er så mange kommentarer med det. Men vi har fundet mor igen. Hej. Og mor, nåede du ind til Johnny Depps fest? Nej, desværre. Så ved I hvad, der bliver ingen Johnny Depp. Men jeg stopper simpelthen vloggen nu. Vi har haft en forrygende dag i Barcelona uden Johnny Depp, desværre. Jo. Men vi har en forrygende udsigt. Ja, og tusind tak fordi I så med. Husk at like videoen, og I kan følge mig på Instagram, Albert Dyrland, Snapchat, Albert Dyr. Så ses vi i næste vlog, og jeg skal nok finde Johnny på et tidspunkt. Jeg finder ham. Vi ses, og husk at se min forrige Barcelona-vlog, hvis I kan se den. Der kommer en til. Vi ses. Hej!